Camille? Eller hvis den forreste kører forkert, så skal I jo ikke køre efter det, og så fortsætter I jo rundt. Ellers må I ikke overhale hinanden. Det er med på. Med klumpkørselen, I skal holde en afstand, som i hvert fald herfra, og over til nummer 2 træet over, eller over til den røde bil, sådan cirka. I må ikke komme for tæt, der er 10 meter, så hvis den foran er, jeg stopper for at se på kort, så må I også lige i stop, når det hele. Det er ikke ret. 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 Det er ikke ret.